ficus. En fine. Ja. En fine, ja. Mm-hmm. Så finer kan man godt dyrke på Færøerne. Ja. Hvis man nu synes, at det er sjovt. Og så kan man dyrke appelsiner. Det er jo helt utroligt her. Så kan man dyrke citroner. Der er en stor en her. Der er ved at blive moden. Ja. Så er der vindruer. Det er over hjørnet. Ja. Det kan man selvfølgelig dyrke i Danmark, men det er nok sværere på Færøerne, Ja. hvis ikke det er i et varmehus. Og så har vi bananerne. Der er flere. Når jeg siger bananerne, så er det flere. Og jeg ved ikke, jeg skal ikke styre det. Det bliver ved med at komme. Jeg har prøvet at skære det ned, Ja. men det bare vælter op af jorden. Så har vi her en lime, Mm-hmm. som jeg var nødt til at sprøjte, fordi at den havde nogle meldellus. Så bliver det helt hvide bladene. Så der er lidt problemer, men det må man så leve med. Så har vi et palmehjørne her med forskellige kaffe, vanilje, kardemomme. Så har vi her en af de her, man bruger til flæskestegen, laurbær. Og det er sådan et hjørne, som jeg synes, det er fint. Så denne her, den er smuk, ikke? Jo. Det er gladiolus, gladulis, og på latin, den er jo, der kommer så med alle mulige, men den her, den er jo meget yndig, den er hvid, og kigger ind i den, så dufter den ført også. Så de har hver deres personlighed, de her blomster. Ja, det har. Så har vi kaffe, det glemte jeg at sige. Der er jo mange forskellige slags. Ja. Noget fra Sydamerika, noget fra de dyrker alle mulige steder. Kaffe. Så er det noget, du bestiller og får sendt? Nej, det er ikke, jeg har købt ned i Danmark. Nå. Og, men den her er eukalyptus. Ja. Den vokser også, sjovt nok. Det er sådan en australsk ting, og det er det eneste, de der koalabjørn, de spiser. Det er rigtigt, Så de har så konstant en BVLM på. Er det rigtigt? Er det alkohol? Det er alkoholholdigt, ja. Ja, det vidste jeg ikke. Og de spiser kun de øverste skud af stammen. Nå. Men så jeg kan også spise dem så. Så kan jeg få en BVLM. Prøv at se, hvad der sker. Jeg må lige prøve. Det kan være, at det hjælper på. Huskeren. Og så nu er du heroppe i det store format. Ja, der skal jeg bare lave færdig, og bare ikke lave det færdigt. Mm-hmm. Det er jo også, at du har motivet lige uden for vinduet, der ørnefjeldet. Det er jo så fantastisk.